Danish class? Yes, my dear. Hvad er længere irriterer mig, at med jordens opfasser er den bedste punch, jeg nogensinde har smagt. Den er gal. Hvis hun bliver fornærmet, bliver far ikke forfremmet. Kan vi ikke fiske den op? Jeg mener sådan ganske diskret. Nej, det går aldrig. Vi skal nok få fat i den. Læge, har I irriteret mig, skadet dem den kone.